Nu. Det første jeg gør om munden, det er at stå op. Så det gør jeg nu. Så tager jeg morgenmad. Og så sej som jeg nu er. Det kan jeg ikke lide det her. Ja. Og så sætter jeg til at spille på min computer. Også, det må ikke se det her. Så skal vi... Jeg plejer altid at gå ind og spille Minecraft, lige når jeg vågner. Så plejer fordi min mor siger, at jeg ikke må spille hack. Og hun er hjemme lige nu, så det er måske bedst, at jeg bare spiller det her. Ja. Så det er bedst. Så min mor hun siger altid, lige inden jeg begynder at spille Minecraft, så jeg går bare lige herind. Og det er Simons bedste gemmer, fordi så siger min mor altid, at jeg skal ud og spise morgenmad og børste tænder inden jeg går. Ja. Fordi det var ikke rigtig morgenmad. Ja. Det jeg gør altid om morgenen, det er jo godt sådan her. Så kigger jeg ned i det. Og så ligger jeg tilbage igen. Og så finder jeg ud af, at det ikke er det her, men... Ja, men det er det alligevel. Lad nu her. Ja. Ja, så det er altid tager munden, det er milk whip. Så hvor har en ske. Ja. Jeg synes altid, at det... Ja, jeg synes det. Det er dejligt forfriskende med noget milk whip. Så er det ikke bare så lidt. Jeg synes det var meget forfriskende med noget milk whip. Jeg tror også det er for gammelt. Det ved jeg ikke, hvad jeg spiste. Ja. Så godt vi. Jeg har lige spist det. Ja. Okay, og så klipper vi ind på værelset igen. Okay. Jo. Okay. Så jeg skal altid ud og børste tænder. Enig om. Og det er husk. Min mor siger altid til mig, at jeg skal altid huske at gøre det. Jeg skal altid huske at gøre det. 2 minutter nederst og 2,5 øverst. Derfor så tager vi tandbørst. Jeg har ikke nogen tandbørst. Det kan ikke være, det er din. Jeg tager en tandbørst, og så børster jeg tænder. Jeg plejer altid at bestille sådan noget. Sådan der. Jeg skal også altid på toilet. Okay, og så nu klipper vi ind på værelset igen. Men jeg trækker ikke. Ja. Så, nu er vi tilbage. Ja, og det er altid bedre efter det. Så er jeg lige sikker på, at jeg har fået lov af min mor at spille Minecraft. Så går jeg ind på min gemmer her. Man skal altid huske, ikke når man spiller. Så, ja. Men for det, altså jeg gider ikke alle de der dårlige FPS der. Det synes jeg er for dårligt. Så jeg sætter ned til det der. Altså, det er 10. Det er også det, så
Goddag guys. Jeg spiller på min MacBook. Jeg har lige fået en ny computer. Jeg har været ude i Elgiganten og købt den. Den har kostet cirka 10.000. Der er sådan et GeForce 1900. Ja. Ej, jeg synes jeg lægger lidt i dag. Det går simpelthen ikke, så jeg er nødt til lige at skrue den lidt ned. Jeg vil lægge simpelthen sådan der, og så gør vi. Så er vi ude og fucking stræbe nogle zombier. Men fordi jeg har den altså på peaceful. Men jeg må kun spille 2 timer hver dag. Så ja, nu må jeg ikke spille mere. Ja, så må godt tage den her tilbage, fordi sådan der. Og så fordi jeg aldrig nogensinde plejer at få så meget søvn. Fordi at jeg er så tryhard-agtig. Og jeg er helt natten. Og så uden jeg må og så spille Minecraft. Så jeg vil så tage en lure. Men først, ligesom jeg står stop, så skal vi der 2 gange. Godnat guys. Det var min morgenrutine. Er det? Mhm.